Og så dine perfekte forældre. Det er en perfekt familie, det må man sige. Perfekt familie, men jeg tror på et tidspunkt krakelerer det. Det kan godt være, at det ikke er i vores livstid, men på et eller andet tidspunkt, når man graver et hul et eller andet sted, finder man en LP, der er lavet af Satan. Sætter den på og hører den. På et tidspunkt stopper man den så og spiller den baglæns. Du skælder mig hele tiden ud. Tak skal du have. Tak til Amin Jensen. Vi sender regningen til TV2, Charlie. Nu er det blevet tid til en overraskelse, for det kan godt være, at du er lækker, Annette, men vi var nødt til ligesom at have en anden lige så indbydende kvinde herinde, for ligesom at skabe en slags balance i hele det her skønhedsræs, som du jo bygger op. Mine damer og herrer, her kommer modellen, der danser som en sommerfugl og slikker som en bi. Masha Wang! Begge to meget ens på mange punkter. Vi er begge to lækre. Lidt lækre end dig. Vi er begge to synge. Jeg synger lidt bedre end dig. Vi laver begge to tv. Eller, jeg laver tv. Du lavede tv. Jeg er bare på mange punkter meget bedre end dig. Og større. Så en gang for alle besluttede jeg mig for at gå på gaden for at stille det simple spørgsmål. Hvem folk vælger? Dig eller mig? Hvem du helst, knalde mig eller hende? Det ved jeg ikke. Jo, det er dig selvfølgelig. Tak. Så vil jeg vælge dig. Det var godt. Det er klart. For dig selvfølgelig. Tak. Dig. Dig, man. Dig. Nå, det var dejligt alle sammen. Ja. Ja, det var godt at have dig. Du er levende. Ja, det er Nette. Hej. Så vil jeg nok vælge dig. Klart hende der. Er det sindssygt? Ja, det er det faktisk. Og kan I rigtig råhygge jer? Indslaget, det taler jo for sig selv. 9 ud af 10 vil vælge mig. Så det vil sige, at det her lokale er der 149, der vil hoppe på mig. Og kun en på dig. Og ham vil jeg give ordet til nu. Jan Genberg. Masha Wang, mine damer og herrer. Ja, nu er det mig en ære at præsentere en kvinde, der ligesom dig, Annette, synger, så englene synger. For muligvis at overdøve det, jeg ved det ikke. Den succesfulde og billedskønne Julie Bertelsen, der i sin tid slog igennem i Popstars, og som har sit andet hjem i Grønland. Hvilket kan være årsag til, at hun har bedt om at få sit honorar udbetalt i tomme flasker. Og vi har brugt dem, som Simon Juhl har efterladt, så det hele det går op i en højere enhed. Julie har blandt andet udgivet albumet Assassiner, som er grønlandsk for Min Skat, og udkommer faktisk næste år med pladen Rahala Nahala, som betyder skat, hvordan fanden får jeg gang i den her sneskuter. Mine damer og herrer, den altid dejlige Julie Bertelsen. Tak for det, og det er dejligt at se, at du også kan være sådan, Jan, for det er egentlig så altid et billede af, at du er sådan en febrilsk jubelnar, egentlig. Altså. Nå, men anyways, tak fordi jeg måtte være her i aften. Det er ikke så tit, jeg får lov til at stå i sådan her sted med en anden pige, som jeg på mange punkter ser som min ultimative konkurrent. Første gang, jeg stod på Annette, det er vel en 5-6 års tid siden, til mit sande jeg, hvor hun selvfølgelig er værtinde. Og jeg er gæst. Og at Annette så lægger hele programmet ud med at tage introduktionen på grønlandsk. Fordi det er skide nemt. Og man sidder der og klapper en små hænder og tænker, hov, men lidt, har jeg ikke patent på det der talent? Undskyld mig. Det tog eddermame også lang tid at lære. Ja, helt sikkert. Klart, selvfølgelig gjorde det.
Kan du overhovedet huske noget af det? Nej. Nej, fint, så har jeg det bedre. Hvad ligner det at se så godt ud, når man er så gravid? Altså, det holder jo ikke. Det er ikke sådan, man skal se ud. Der er regler for, hvordan man skal se ud, når man er gravid. Og jeg skal vise dig det. Ja, præcis. Når jeg engang når dertil, så skal hun eddermame, når jeg engang kigger på dig, mens jeg snakker, så skal hun eddermame se, hvordan man skal se ud. Så skal I se færgen komme i havn og Grønlandsvalen strande på Bellevue, altså. jeg synes, fordi man må også gerne være lidt sød, når man står her, ikke? Det der med, at du er sådan en pæn pige, ikke? Det er rigtigt nok. Og det skal du egentlig også bare være glad for, fordi det er jeg også. Og det der med, at vi så tager nogle... Jeg havde jo overvejet det der bodypainting, men nej. Never mind, ikke? Hvad jeg sagde... Dårlig idé. Mal. Hvad hælder det? Men altså... Rul! Prøv at høre. Fanisering. Når der kommer meget lort om en pæn pige, så ring, så er vi pæne piger sammen, ikke? Tak til dejlige Julie Bertelsen. Nu skruer vi op for blusset. Jeg skal præsentere et andet multitalent, nemlig komikeren Simon Jo. Vi er taknemmelige for, at han vil være med i programmet så tit, fordi så får han os andre til at se virkelig gode ud. Han har haft en eksemplarisk opdragelse og blev ofte mindet om, at han skulle huske at bruge prævention, når han tog stoffer. Han er Danmarks svar på Jackie Chan. Han laver selv sine egne stunts, han taler usammenhængende, og så ligner han en på 52. Men en enestående en af slagsen, mine damer og herrer, Simon Juhl. Og allerede der, så har jeg rent musikalsk overskygget både Julie Bertelsen og Emin Jensen. Det er fantastisk, ikke? Slår man hike, eller hike, take a hike, op i den engelske ordbog, så betyder det at skride. Og Annette, det er lidt forkert, synes jeg. Det er jo et svært navn at bære på mange måder. Du har også udtalt, at du kan skide overalt. Ja. Og det har du så beskrevet i bogen, der hedder Gør det noget, jeg støvsuger imens. Umiddelbart så lyder det for mig, som om du er en ældre dame, der er forholdsvis praktisk anlagt. Det er jo... hvis man... Undskyld mig, går rundt og laver pølser overalt, så er det jo ikke... Så er det jo ikke på den måde skide, der har en håndstøvsuger ved. Altså, så kan man jo... men det er jo fint nok. Men der er også noget, jeg bliver nødt til at fortælle til publikum og til seerne i aften. Det er, at Annette Heick... Hun har givet mig en lang perlerække af smukke orgasmer. Ser dine forældre det her program? Ja. Det var da forfærdeligt. Du var der ikke i kødet. Derimod i et kulørt stykke porno, lad os kalde det, hvad det er. Og jeg ved, at der er mange her blandt os i dag, som har haft samme fornøjelse med det her blad fra 90'erne. Jeg kan sige, altså, jeg husker virkelig mange af gangene, som om, altså, det var i går. Nok fordi en del af gangene var i går. Nå, men jeg ved også, en del af de mennesker, der er her i aften til grillet, en del af panelet, Trine, Amin, Tobias, Audrey, Skatter, Blauenfeldt, de også ved, hvad jeg snakker om, fordi i går, der samlede vi os ligesom før showet i dag, og havde en Annette Heick Gokaton, hvor det simpelthen gik ud over, altså det gik bare ud over, altså på at have fat med begge hænder for fulde gardiner. Og så på et tidspunkt, så bliver vi nødt til at stoppe, og det er jo kritisk, når man sidder der, alle kender det, når man gokker, det man må stoppe.